Det er da skamligt for dig. Det er nærmest ikke, at du kan finde ud af, hvad der passer bedst til os, når vi er i en team-situation. Og det her, det er jo faktisk ligesom en kilde-situation. Kan I se det? Jeg er til synligheden ikke så nemt, som jeg troede, at... Nej, det tror jeg klart. Jeg venter i spænding, og hvornår vi får sådan af, selvfølgelig snart vi får sådan af til at køre. Ja, det er ikke jeg, det var nogen, hvad fanden jeg gør. Jeg skal så ikke engang alligevel. Nej, jeg har ikke nogen børn. Hvorfor begynder at sige, det? Du er jo selv i barn. Og så, og jeg bliver filmet. Ja, skide bange. Går du sige rejse ind på internet? Ja. Idiot, mand. Smil. Ja. Og du kan også smile, hvis jeg kan ryge luft. Du kan være ligeglad, kan du mærke noget ligeglad. Ja, det er også godt. Alt muligt kan jeg gøre noget til dags. Men det er nok bedre, at du tænker lidt om, hvad du er inden for dig selv, i stedet for at beskæftige dig så meget med, hvor meget jeg er, hvad andre er inden for. Ja. Og så ikke